Hej YouTube. Jeg ved, at jeg ikke har lagt så meget op på YouTube her på det sidste. Jeg er ikke syntes ikke, der var så meget spændende at lægge op. Men i dag vil jeg prøve at fortælle lidt om en ny serie, der snart kommer. Den handler om bosteder og hvordan de fungerer, de forskellige bosteder, og hvad der kan være. Jeg har boet på 2 forskellige bosteder. Et par bosteder. Jeg har boet på Ulfborghus, som nu kaldes for Skovhuset. Det ligger i Ulfborg by. Og nu bor jeg på Mariebjerg, der ligger i Vem, som er et kollegie og STU. Et STU. STU står for skoledel, så jeg har så det jeg ville fortælle er om lidt om det nye i den nye serie.